Så er HB klar med endnu et godt tilbud til dig. HBA-TV-show. Den store messe, der blev afholdt på Fyrklit i weekenden, trak mennesker til fra nær og fjern. Restauratør Birgitte Messmann, restaurant Fyrklit, var togholder for den helt enestående messe, der blev afholdt. Restauratør Birgitte Messmann, restaurant Fyrklit. Det var en fornøjelse at gå rundt og studere de mange stande og samtidig få en snak med udstillerne. De var alle som en flinke til at fortælle om det, de nu havde bragt med sig til messen. Så har jeg holdt mine aftaler og gjort det, som jeg har lovet, jeg vil gøre. På godt og ondt. HBA TV Show. Uden for selve bygningen mødte man et par flotte biler og en rigtig motorcykel, nemlig det, man kan kalde en tohjulet flyder. Der var så mange spændende ting udstillet, at jeg ikke kan nævne alle. Men mon ikke nogle eksempler kan hjælpe. HBA TV Show. Vi kan starte med smykkekunst. Og så bevæge os via akvareller, kager, tøj, artikler til dyr. Specielt hunde. HBA TV Show. TV-apparater fra Panasonic. Klimateknologi til boligen, alt godt fra havet, præsentation af nyheder fra bankverdenen, akupunktur, og så frem til alt inden for brude, konfirmant og firmakørsel. HBA TV Show. Alt i alt godt gået og et helt enestående arrangement. Hør venligst hovedteksten en gang til og se de forskellige billeder. Så det var i hvert fald cementeret. Vi ses på HBA Online.